Velkommen til den 13. december. Nu går det ned. Nu er vi halvvejs. Folk er været lidt tipsy og lyder dejligt. Og jeg har Hans med som medvært. Og det er jeg rigtig glad for. Og det tror jeg også Hans er. Meget glad. Meget glad. Ja, så er jeg rigtig glad. Det skal blive ved. Nyklippet, ser dejligt ud, og det er dejligt. Og nu skal vi have et andet ungt medlem ind. Altså ungt i cigarklubben er jo omkring 30 dage. Op i 30'erne, ikke? 4 gange champ. Nick Shorty. Er han til stede? Ja! Så bliver bakket på. Nej! Se hvor selvtillidsfuld han er. Det ligner en, der har vundet et par gange, ham der. Født vinder. Skal vi lige her? Jeg skal godt se dig. Nå. Så bliver det Nick Shorty. Jamen, Han har øl i lommerne, og ja, nu skal Nick, han skal jo 100% nok introducere sig selv. Men det er jo en af Danmarks bedste Nej, den bedste. den bedste. langtidsrykker. Man kan snakke om meget, eller Nick Shorty, det snakker meget om, hvad han er bedst til i verden. Men en af de ting, han er bedst til i Danmark, er langtidsrykker. Velkommen til, men. Jo tak, jo tak. Dejligt at have dig. Ja, der er lige lidt hammer. Selvfølgelig vil vi altid have dig. Ja, nogen vil altid have dig. Han var her tidligere. Nej, det er Lærke Stak. Du kommer ind og har øl med, kan jeg se. Ja, jamen, jeg har taget nogle ildhjerten med fra Ølsted der. Det er en Imperial Stout, som er fadlaget med noget stout og rom på en små 9,5. Så vi for gang skulle bruge fadølsglas. Jamen, hvis Noget, som vi har. Vi skal have nogle flere glas. Det har vi. Luksus. Glas, vi har. Bare vi kan få nogle flere glas, ikke? Her. Det er lige udkommet fra Buresuden, så spil på at se, hvad den kan. Skal vi bare selv stikke op, eller? Jamen, ja, er det ikke nemmere? Hvis vi... Hvor er det min, den der? Ja. Og de er også næsten kolde. Lommekold. Ja. Jamen, jeg tænker også, en stout som den her, den må godt være Okay. Den må godt være- Og det må den gerne. lommevarm, ikke? Her kommer lige lidt overflow her. Nå, det går godt. Der er en, der er tørstig. Okay, hold det. Det smager også. Nå, ja. Men velkommen selv. Jo, tak. Skal vi lige give en skål, når han er klar derovre også? Nå, skal vi starte med at skåle? For øvrigt en god indgangsvinkel til at snakke om, hvorfor glasene i dag kun er 0,4 centiliter. Ja, det er godt med, at der var ikke lige plads til hele i den. Det er, som det sker. Hold da op. Men det, du er jo også... Ej, hold da kæft. Det er jo dessert. Ja, det er det godt nok. Fuck. Ej, det smager godt. Der er også masser af sødme. Shit. Soft ice. God juleøl også. Det er en juleøl. Seriøst? Det er sød. Ej, det var lidt sød, end jeg regnede faktisk. Jeg har ikke smagt den før. Nej, den er lige udkommet, så det er... Jeg kan godt lide det her. Det er det bedste. Men Nick Shorty, for dem, der ikke kender ham, det er jo ham, der hele tiden bliver ved med at vinde Cigar World Championship. Men, altså, det er jo sådan, at vi presser hinanden, ikke? Ja. Vi var for 3 år siden, på sådan cirka 1,5 time, Ja, det passer meget godt. Ja. og der havde vi et par stykker. Vi har haft en, Mads Kohl var tidligere medvært, og tæt på Dennis Julemand, tidligere medvært, eller besøgsvært, tæt på. Og I er faktisk fuldt hinanden. I pressede hinanden op fra 1,5 time til over 2 timer alle sammen nu. Ja, han er altid lige bag mig og sniffer lidt til mig og presser mig. Jeg var der jo sidste år, der vandt jeg jo på, 2 timer, hvor de alle sammen lige lå der 10-20 minutter før der. I år, så er de jo begge to over 2 timer, der, som der lå og duftede lidt til mig bagved nu. Så jeg er jo nødt til at gøre et eller andet, for hvis de nu også spiller med i år, så skal jeg op over 2,5 jo. Men det er jo fedt. I tre ligger og presser hinanden hele tiden, og det er faktisk uden rigtig at øve jer, hvis det er. Hvis vi snakker til folk derude og sidder og tænker, har jeg en chance? Ja, det har jeg. Ja. Fordi det er jo ikke rigtigt. Jeg kender jo Nick, og vi har gennem mange år sagt, nu skal Nick starte med at træne, fordi nu kan han have en chance i verdensmesterskabet.
og nu skal vi træne, og så er det har du faktisk ikke gjort. Vel? Han gjorde det okay til verdensmesterskabet alligevel. Jo, men du har ikke trænet det. Ikke så meget. Og det er de andre heller. Det kan vi. Ikke en eneste gang. Og så alligevel så ender jeg alle sammen over 2 timer i år. Jeg vil dog sige, at Nick han er en af de få, som rent faktisk træner en lille smule. Det er så 3-4 cigarer. Jo. Ja. Og der kan man bare se, hvor lidt der skal... Ja. Hvor lidt man... Altså... Og så har vi Dennis og Mads Roth, som slet ikke træner heller. Så, men det er så, hvad det er. I er pisse dygtige, og I gør det godt alle sammen. Internationalt, der har du rykket tættere på en toptid. Ja. Og du endte som noget hvad i år? Nummer 13 til verdensmesterskabet. Fandme også flot. Så min mål var top 20, så Ja, det er sindssygt flot. Vi har nu omkring 50 lande med. Så for lille Danmark er det jo faktisk okay. jeg tror, vi var 65 eller sådan noget, der deltog i... Jo, og alle lande har jo haft deres knockout-runder før det. Ja, det er præcis, så det er top af poppen. Præcis. Det er kun de bedste. Og så den, der kom med på wildcard, fordi de var ikke så dygtige. Så der er ikke nogen dårlige. Nej. Men det hele fra jeg tog over i det der event, har det jo været handlet om, at vi bare skulle hygge os lidt sjovt. Og alt omkring det har bare været at drikke noget whisky, spise noget middag og sådan. Så det vil ikke være sådan, i udlandet, der er de meget mere kompetitivt. Altså, vi går for det. Og De har gjort mere, i år har de jo gjort noget ekstraordinært ud af det. De vejer cigarerne, inden man får dem ind. Altså, så alle har den samme vægt også. Så, og jeg prøver bare med at sige, jeg vil gerne have flere med. Nu var vi tæt på 80. Jeg vil gerne have på 100 i vores event. Altså generelt kæmpe opfordring, hvis man er ny derude og ikke har prøvet det før, kom med. Altså alle dem, der var nye her i, hvad bliver det, sidste år, de havde en kæmpe fest, og blev sat på borde sammen med andre, så de blev introduceret, og alle sammen sagde, at de havde haft en fantastisk aften, og mødt nye mennesker. Og det vil, hvis man tror, at det er en event, der bare handler om at vinde, det er det jo ikke. Overhovedet Der er måske 5 eller 3, der har en chance for at vinde. Ja, og resten af os, vi ved godt, at det er og resten lost cause. Enten så er det bare for at hygge sig, eller så har de interne konkurrencer med din bedste ven, eller præcis. Kører sådan nogle små interne konkurrencer, og det er bare en fucking god dag, hvor vi hygger os. det er det. Ja. Så det er bare, og det var det. Så er ikke så meget der. Tilbage til den der øl. Ja. Hvor fanden har du fundet den? Jamen, det er jo, jeg har min lokale ølpusher, Beer Hive, shout out til dem. Hver gang jeg skal have nogle øl, som jeg kan smage før, går jeg ned til dem. De har også nogle ølbar rundt omkring. Hop House, tror jeg, det hedder. Og det er dem, der har Hop House. Ja. Er det noget, man også på nettet? Det ved jeg faktisk ikke. Det er et godt spørgsmål. Men de er rigtig gode, når man kommer ned til dem, og de kan huske en, og ved, hvad man kan lide af profiler og lignende. Så siger man, jamen, sidste år var jeg til det her fantastiske event, hvor vi laver julekalender. Men du kunne godt huske, og det var det, vi havde fået sidste år. Og, jamen, vi skal lidt i samme smag, men det skal være noget fra et år af. Jeg sagde, jeg skal have noget nyt, noget som ingen har smagt. Der skal komme en øl, som ingen har smagt derinde. Men så skulle jeg prøve den her nye fra Ølsningeren. Den har hun lige fået hjem. Så fedt. Håber, at... Og hvad er det? Er det en dansk øl, eller hvad? Det er en dansk øl til Ølsningeren, ja. Ølsningeren? Nå, det var, ja, det sagde du selvfølgelig. Det kunne jeg næsten regne. Den er meget sød. Den er meget sød, end jeg regner med. Det er bare helt dessertagtigt. Ja, men nu skal det jo siges, det er jo en fadlaget stout med rom. Ja. Så det giver måske lidt sig selv, ikke? Altså, jeg synes, det smager fantastisk. Jeg kan virkelig godt lide den. Det gør det også. Ja. Men det er ikke en med bæller. Tænker jeg. Jeg vil ikke kunne. Altså, jeg har kun 5 dage i alt, ikke? Jeg skal holde. Så. Noget med Du skal kun igen med et par stykker mere. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, Nick, at høre. Nu skiftede vi jo cigar til Cigar World Championships. Ja. Og mig som rookie, som ikke er særlig god til at ryge cigarer, for mig er det ikke den store forskel. Kan du mærke nogen forskel på det? Kæmpe forskel. Virkelig. Vi havde rocket til før jo, og skiftet over til Oliva. Jeg synes, Olivaen den er på mange måder bedre. Men det er også utrolig meget mere svær. Det er en cigar, hvor man skal være mere opmærksom, og jeg tror, det skaber også en bedre konkurrence. Hvor før i tiden, der var sådan lidt mere udholdenhed, fordi der kommer op på 4 timer, som vi næsten var oppe på. Ja, tiderne er blevet væsentligt lavere, ikke? Væsentligt lavere nu. Jeg tror, det kommer lige op på en 2 timer eller 40, tror jeg, her til verdensmesterskaberne.
Men altså, de fleste var ude omkring, 2 timer, så var de ude. Mange af dem, der lavede 3 timer på orienteringen hele tiden, kom kun op på 2 timer. Ja. Den er lettere, ikke lige komprimeret som orienteringen. Så man skal passe på, at man ikke rører for hårdt, og det føles som om, at den går ud hele tiden. Fordi den er ikke lige så presset, der er ikke så meget tobak i. Men bedre cigar? Bedre, synes jeg, og skaber en bedre konkurrence, fordi at det kræver lidt mere om teknikker og færdighed i at ryge cigaren, end i stedet for at være udholdende. Men også skaber en tættere konkurrence. Og en tættere konkurrence, vi alle sammen kommer jo lidt tættere på i tid, i stedet for 4 timer. Det værste var jo, jeg har været med til nogle af de finaler sammen med dig, hvor der har været sådan noget 2 timers forskel imellem sådan midterfeltet og så de 4 sidste. Ja. Og det er jo bare ikke interessant. Ja, fordi så står alle bare og venter på, at de sidste ligesom gider at ryge færdig. Altså, som... vi havde så stadig lige til verdensmesterskabet, i hvert fald havde vi lige det der, du ved, 5 personer, der er lige lå der og et stykke over. Men sådan er det jo. Ja, men det er også, vi snakker kun en halv time over. Men det er jo mindre. Det er mindre, ja. Det er kun en halv time i forhold til, hvad det plejer at være, ikke også? Det plejer at være næsten en time, halvanden time nogle gange, at de dygtige, de lå til verdensmesterskabet over. Så den nærmer sig. Og plus, det er et felt, hvor jeg måske også skal være med, fordi jeg tog 2 timer 17 til Danmarksmesterskabet på ligevægen. Ja. Og det havde været nok til at komme på top 10 i verden. Så vi måske nærmer vi os noget spændende for Danmark. Det må man sige. Også fordi... Hvis ikke meget, så en anden måske. Jeg vil også sige at shout over det, at Danmark har rigtig faktisk en af de verdens største events, hvor vi er flest deltagere. Mm. Og det handler om nogle andre ting, som vi ikke behøver tale om. Men vi er jo rigtig faktisk... Jeg er stolt over det. Men som du også selv nævnt, nok en af de sjoveste. Og sjoveste. Ja. Ja, men jeg kan forstå på de andre events, det er, at de kommer ind, de rører konkurrencecigaren, og så er det slut. Så er det hjem. Det er det. Sådan var det. Der er ikke noget sådan over det. Hvor i Danmark, der er det jo en helt dags event. Ja. Der er alt muligt involveret. Der er jo bare frokost og middag og hyggeting undervejs. Whiskysmagning. Ja, præcis. Så der sker lidt mere i Danmark end lotteri og ja. Afterparty. Afterparty. Vi må ikke glemme. Måske er det noget med, at vi godt kan lide at hygge os i Danmark. Det ved jeg ikke. Måske er det noget med det at hygge. Måske er det noget med det at gøre. Jeg ved ikke. Hvad sagde du, den her var på? 10% mere eller mindre? Ja, skål. Hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt. Den er god. Det er meget dessertagtigt. Ja. Jeg kan også mærke, efter at spille lidt skum over det, er lidt meget klistret. Men Nick, jeg får jo tegn noget fra... det er allerede tid. Det der betyder, at... 2 timer og 30 minutter er gået. Jeg har 5 minutter. Det er... kort, men godt, eller hvad man siger. Men det var fornøjelse at være på besøg, og at høre om både Danmarksmesterskaberne og verdensmesterskaberne, og shout-out til dem, der er til 25. april, som er næste års dato, at de lige booker det. Ja. Som det tror jeg nærmest alle, der har været med indtil videre. Og prøv simpelthen at komme og slå den, ikke? Ja. De skal være hjælp. Om ikke i cigar, så bare fysisk. Tæve ham ned på toilettet. Altså, vi skal jo kunne vinde, ikke? Alle knæk gælder. Men i hvert fald, tak, jeg kan ikke huske, hvad datoen er. Det var den 13. tror jeg. Den 13. Ja, tak, Nick. Er der blevet den 13. Ja. Livet er dejligt. Livet er rigtig dejligt. Tak.